Goddag og velkommen til Mungængen Hillerød SOSH, hvor jeg vil præsentere jer for vores reminiscensrum. Vi starter her udenfor, hvor vi har to skabe, der illustrerer noget legetøj i nogle perioder fra 1930 til 50 og fra 50 til 70. På selve døren ind til reminiscensrummet, der er der et digt af en norsk sygeplejerske, som fortæller alt om, hvordan det er at have en demenssygdom. Reminiscens, hvad er det så? Det er at huske tilbage. Man kan bruge det ude i praksis ved at hjælpe den, det menneske, der lider af demens, til at komme tilbage til nogle øjeblikke, således at der kommer nogle stjernestunder. Nu vil jeg have lov til at vise jer lidt rundt. Vi går rundt i de forskellige tidsalder derinde. Vi har delt dem op fra 40'erne til 80-90'erne. Og det vil jeg vise jer lige om lidt. Velkommen ind. Så vil jeg godt have lov til at vise jer rundt her i reminiscensrummet. Vi har valgt at dele det op i årtierne, og herovre ved vinduerne, der har vi fundet nogle gardiner, der hører til de forskellige årtier. Vi har valgt at tage 1940 som det første, 50'erne, 60'erne og 70'erne. Så har vi nogle effekter. Det kan være lærekontrakt, det kan være soldaterbog osv., som også hører til i de forskellige årtier. Så kan I få noget inspiration, så I ved, når I nu kommer ud i praksis, hvordan kan jeg inspirere et menneske, der lider af demens, til at huske tilbage, altså reminiscens. Vi har også valgt at dele øh, hvad hedder det, tapeterne op i årtier. Det her det er tidstypisk fra 1940'erne, og de andre der er delt op. Det kan I se om lidt, når vi, vi øh, panorerer rundt. Det, man kan her, det er, at man kan gå rundt og kigge på de forskellige genstande og få nogle idéer til det. Øh, der er mange, der spørger, hvad det her det er. Øh, og øh, der er flere af mine elever, der har tror, det er til popcorn. Men rent faktisk så viser det sig, at det er til en sengevarmer, fra 1940, hvor man kommer kogende vandet i, og så sætter den ind i sin kolde seng. Og så er der nogle elever, der har fortalt mig, at den, den har jeg ikke fået forklaret endnu, om det er rigtigt. Men årsagen til, at madame blå findes, det er, at fluer ikke kan lide blå farve. Jeg har ikke fundet noget af det fagligt endnu, om det passer, men det er der faktisk en fra Jylland af, der har fortalt mig, at årsagen til, at de her de er blå, det er fordi, at fluer ikke kan lide blå farve. Det er også muligt herinde i reminiscensrummet at sætte sig tilbage til 50'erne og se, hvordan det var med mormor nu. Er jeg fra 50'erne, så det kan jeg så huske. Men at sætte sig i en stol for den tid og læse familiejournalen eller hvad man nu ellers har lyst til. Man kan også tage en kop kaffe se, hvordan det er. Og i den tid var det jo også sådan, at man havde dragkister, hvor man gemte alting ned der ligger juleting til det her reminiscensrum, som vi tager frem, når det er jul. Så er vi tilbage i 60'erne og 70'erne. Der kom øh, BOJO med de her fantastiske anlæg her. Øh, hvem har ikke set det her hjemme hos mormor med, med de her vægtæpper, som samlede støv? Den her, den kan jeg i hvert fald huske, hvor det var olie nede i, og man satte sit kød, man havde hver sin farve. Og jeg kan også altid huske, at øh, cocktailpølsen, den blev altid nede i bunden. Så var der de platter, der kom frem. Øh, og det er et tidstypisk tapet, der også er her, som I kan se på det andet der. Så har vi valgt også at, at, at følge tapeterne til årtierne. Se, så er vi kommet til 80'erne og 90'erne, det er jo sikkert flest af jer, der kender det i hvert fald. Og øh, den her kender vi alle sammen. Øh, plus, at jeg i hvert fald kan huske, at jeg har haft sådan nogle her på mit værelse, da jeg var ung, med i. Årsagen til, at vi har 80'erne og 90'erne, det skyldes jo ikke at vores borgere er fra den årti. Men det er jo fordi, at så kan I genkende og så ved I, hvad det er for en følelse, der kommer op i de mennesker, der lider demens, når vi laver reminiscens med dem. Helt specifikt, så kan I jo arbejde med reminiscensrummet, når vi har øh, med personcentreret omsorg at gøre. Øh, netop det der, altså for at citere Søren kirkegård, for i sandhed at hjælpe et andet menneske, er du nødt til at møde det menneske, hvor det menneske befinder sig og starte der. Til det er sandhed i hjælpekunst. Når vi gør det, ved hjælp af reminiscens. Fordi der er jo, det sker jo det, når du har en demenssygdom. Selvom du er 80 år, så kan det godt være, at du inde i dit eget hoved er 40. Og så må vi gå tilbage der, og så arbejde ud derfra. For på den måde, så kan vi i sandhed hjælpe den person. Det I kan gøre i forbindelse med undervisningen med personcentreret omsorg, det er, at I kommer herned og, og lader eleverne kigge på, hvad det er for nogle ting, der skete dengang, og hvilke minder det bringer til dem, specielt når de er over i 80'erne og 90'erne. Og så vil der være nogle muligheder for at lave nogle forskellige spil og nogle opgaver, som er, relaterer sig til de forskellige årtier. Således at eleverne får en idé om, hvad er det, vi har med at gøre, når vi arbejder med reminiscens.